Jeg vil gerne kigge ind i kameraet nu, og så vil jeg sige, at jeg kan godt indrømme fejl. Undskyld til Grønland og grønlændere, fordi jeg sagde noget meget firkantet. Det burde jeg ikke have gjort. Mette Frederiksen, kameraet er der. Værsgo at sige undskyld til de minkavlere, der har mistet hele deres erhverv og hele deres liv. Og til skatteyderne, der har tabt 19 milliarder kroner. Det er lige der.